Hej og velkommen til den her unboxing, hvor jeg gerne vil unboxe en video. Ej, jeg kan se mig selv. Jeg vil gerne have kæmpe mig bublade. Og jeg tager sådan en fin lille kniv med. Hvis jeg kan finde ud af det. Skill time. Do it. Og personen der optager min lillebror. Som der også laver videoer. Nej, så er det god. Hey, jo! Nej, nu skal vi til. Sammen med Ruben. Ja, nu skal vi til at diskutere her. For det er mig, der filmer, og jeg kan bare sørge for, at du ikke bliver filmet. Se, nu kan jeg se min storebror i fjernsynet. Nej, det er ikke lige så godt. Se, nu kigger vi rigtig grundigt Den på her ham. kniv, den anbefales ikke at bruge derhjemme. Nu kigger vi rigtig godt på hans ansigt. Virkelig godt. Au, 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 au. Hvorfor har man bogen så stor? Og nu skal jeg altså til at tage lidt mere løs. Okay. Nu skal vi snart til at åbne Giganto. Nu skal vi bare lige se det bedre Giganto. Og I kan se, der er sådan en masse det her. Så har vi snart det hele af det. Sådan der. Whee! Ikke. Så med den anden side også. Og mine hænder. Jeg sætter mig lige ned. Ej. Upsi. Det kommer foran den. Og hvis der sker nogle tekniske problemer, så skal jeg bare lade sig ud. Hey! Og det er faktisk en dag, Jonas slår dem for det. Emil, hvorfor skulle de slå mig? De ved ikke engang, hvor jeg bor. Jeg kan lige sige, jeg lægger adressen ud. Men vi bor det samme sted. Det skal I lige se. Det er meget bue. Det er meget cool. Det ligner sådan en helt... I det tage på mig. Og lad os lige prøve sådan... Det kan det ikke være alt det her. Der er mere end, tror jeg. Synes du, det er lidt?